Er du klar til at flyve højt og rejse rundt i Hot Wheels Skycrash Tower Set? Challenge accepted! Send dine hurtigste biler højt op i luften for en knusende oplevelse! Der følger en formidabel bil med Skycrash Tower Set. Andre biler sælges separat. 8 super seje Hot Wheels biler og meget, meget mere. Nu i den nye julekalender fra Hot Wheels.